Så er I kommet med på en tullertur med skipper igen. Det er jo simpelthen sådan skønt vejr. Vi har faktisk gået igennem marken, hvor der virkelig har været, hvor der også er meget sne. Skipper, kom! Det er lidt for koldt, det der vand, tror jeg. Men det er det ikke i hendes øjne. Skal lige ned og have en tår vand, måske. Ja. Jeg synes, hun er sjov at lege med vandet, der bevæger sig der. Kom, skipper, kom! Sådan der. Det er sådan lidt sjovt, fordi Henrik og jeg, vi filmer jo skipper lige i øjeblikket. Og det... Kom her, skatte. Skal den her vej? Og man kan, når vi har lavet to film, som ikke var så lang tid, så er hun faktisk allerede helt færdig og træt. Det er jo simpelthen al den her mental træning. Stille og roligt. Og det er jo også første gang, at hun egentlig, altså ikke første gang i dag, men hun har jo heller ikke oplevet sne. Og nu laver vi den her. Vi må se, om hun kommer ud af den igen. Ups! Får hun altså lige røverøv. Ja. Jeg skal lige ud af den her, skat. Ja, sådan der. Så, kom til. Det er noget, hun kan bruge. Og det er jo det, der er så godt ved at gå med den her line her, at hun har bevægelsesfrihed, og jeg ikke slipper hende fri. At jeg har... Jeg skal lige have den forbi den her tørt græs, sådan der. Så det var godt, du kunne vende, skipper. Ja. Ja. Det er så hyggeligt. Så for jer er der gerne vil give os hunden lidt frihed, i stedet for at gå med en kort line hele tiden, så er det genialt med den her line. Man skal bare lige passe på, at man ikke bliver fældet. Og nu her var det glat. Jeg kan godt mærke, at jeg har lidt ondt i min ryg, fordi det har været meget glat, når jeg har været nede at gå. Og så er jeg åbenbart overanstrengt mig på en eller anden måde, så jeg har fået lidt ondt i ryggen. Så i dag, da jeg lige skulle tage noget vrap, så sagde jeg, det bare smælder i ryggen. Så jeg tager det stille og roligt. Og det, jeg godt kan lide ved skipper, det er, at hun kommer faktisk ikke så tit ud i tryk i den her line. Altså, når hun bevæger sig, så er det ligesom, om hun godt ved, hvor lang den er. Og så laver hun det her, hvor hun lige tuller rundt i det her høje. Og når man er hund, som nu her, når det er så koldt, så skal man jo også passe på. Det kan også være koldt for hundene. Men altså, nu er det her jo bare virkelig meget en hudehund. Og hun, så længe de bevæger sig så meget, som hun gør, så er jeg ikke så bange. Men man skal også passe på, fordi det, musklerne er lidt stive også, når det er koldt. Og det var jo sådan set også det, der er sket for mig og min ryg. Og så kommer det altid, når man ikke lige ønsker, at det skal ske. At når Henrik så ikke lige er hjemme, og så står du der og tænker, åh nej, skal jeg nu kravle ind, eller hvad skal jeg? Men jeg har bare taget det stille og roligt. Men nu skulle det ikke handle om min ryg. Nu skulle det jo egentlig handle lidt om skipper og den her lange snor her. Og det her dejlige vejr. Så. Hun hygger sig. Og vi skal have hende en uge endnu. Vi skulle egentlig kun have haft hende i 14 dage, men vi har lige rykket lidt, og vi har taget en uge mere, fordi at vi skal lave en masse film med hende. Så derfor har vi hende i længere tid, som vi aftaler med ejeren. Fordi det er godt at bruge hende, fordi hun har noget af det her med, at hun bider og knapper og havde svært ved at finde ro indenfor. Ja, hun var også helt umulig til at starte med at gå med linen her. Altså, fordi alt, hvad der er, lige nu gør hun jo alt, hvad der er bevægelse. Men så længe at det er stråene, det går ud over, det ikke er snoren, så er jeg glad. Og så er jeg lige glad. Så hvis hun kan have en fest for sig selv sådan der, så synes jeg bare, at det er perfekt. Nå, men nu tror jeg, at jeg slutter. Fordi
for det første har hun fået ben rundt om der, og for det andet så er mine fingre helt stive. Jeg skal have dem ned i... Jeg har ikke fået min vanter med. Sådan der, det var godt, skat. Vi skal lige redde en ben. Ja, vi skal lige redde en ben der. Sådan der, ja. Sådan der. Kan I have det godt?